Hvordan føles det både at have vundet i ølstafet og i krokket, Vibe? Ja, det er svimmel. Du faldt? Nej, jeg gjorde ikke. Gjorde du ikke? Det var jeg med at ringe det der. Jeg er ikke faldet. Du vandt over Benno til sidst. Hvordan føles det? Hjælp mig nu op. Jeg kan ikke rejse mig op. Hjælp mig nu op. Kast op. Kom nu, Vibe. Kom, sådan. Benno er på banen. Den der flæk er så 10 meter væk. Den er livsfarlig. Kom så, Bjørn. Det er en jævn. Kom så, Bjarne! Kom nu. Kom nu. Jeg skal lige sidde lidt. Er der til en ølstafet mere? Ja, 8 fejl. Det er godt. Kom op med dig. Tak for en, der ligger nede, mand. Nu skal bare have Palermo. Ej, det er bøsse 6. Ej! Det er ulækkert. Hvor er det sygt, det der. Det er svagt dyr. Vibe for helvede. Kom op og stå. Det er svagt dyr, hvor det er. Det er svagt homodyr. Så kan han lære det. Der er reklame der for det der OK der, hvor det er det der, hvor det er. De er fodboldspillere og så spydkast på samme bane. Og jeg skal bare til Thailand. Det er mega godt. Hvor de bare siger, drenge, er I klar til stafetten mere? Skal vi blande holden, eller hvad? Nej, vi skal lige have... Okay. Vi gider ikke have kaput. Jo, sammenhold. Sammenhold. Ja, sammenhold, ja, sammenhold. Hjælp mig lige op. Hjælp mig lige op. Sammenhold. Kaput, du starter folk. Drenge, sammenhold. Og så ender... Sammenhold. Prøv at høre, motherfucker, sammenhold, mand. Han har ikke lavet andet end at snakke om bøsser og svin og bilgård hele dagen, mand. Sammenhold. Hold nu kæft op. Prøv da, du har slet ikke formatet til overhovedet. Prøv da, du har slet ikke formatet til at være noget som helst. Du har aldrig gjort noget færdigt. Du har ikke formatet. Du skal være noget som helst. Du ved ikke engang, hvad det betyder at gøre noget færdigt. Du bor på en sofa fuld af fløjl og lopper. Du har ikke formatet til noget som helst. Og støv. Jamen længere er den ikke. Du kan bare snakke løs. Du har ikke formatet til noget som helst. Du er bare en af pøblen. I er nogle bøsserøv, I to. Ja, det er det. Men det er fordi, jeg godt kan lide hans tænder. Prøv at kysse hinanden. Ja, prøv at kysse hinanden. Skal vi tage en tur mere? Det venter lige 5 minutter. Ja, Jeg skal lige over pisse,